Hej, nej. Hej og velkommen. Til vores YouTube-kanal. I dag har vi tænkt os, at vi vil lave en giveaway om et logo. Og det I skal gøre for at deltage i vores konkurrence, det er, at I skal skrive jeg deltager, og så skal I være subscriber, og så skal I have like vores Facebook-side. Nej, de behøver ikke at like, hvis nu de ikke har Facebook. Men, Ja, hvis I ikke har Facebook, så går det. Ja, det I skal gøre er, at I skal subscribe, hvis I ikke har gjort det. Og så skal I like, hvis I ikke har gjort det. Til den her video. Og så bagefter, så skal I... Skriv jeg deltager. Ja, nede i kommentaren. Og der kommer også lige ned i kommentaren, hvad det er, I skal gøre også. Ja. Det var alt for denne gang. Var det? Prøv lige vent, vi skal lige holde noget. Nej, du skal ikke skyde mig. Du var bare stået nej. Hvad? Det var alt det der, det var gengæld. Nå. Nå, vi ses YouTube. Ses.